Det var et helvede. Vi kunne ikke sove om natten, fordi at de skulle pege og... Nej, sæt dig om pænt ned. Se lidt af det, de skulle pege. Ja. Og vi spurgte dyrlægen, og de sagde, at de med det første anløb. Så derfor... Jeg havde egentlig besluttet mig for, at hun skulle have minimum to løbetider på omkring der, men det var frygteligt. Ganske, ganske frygteligt. Sådan, Victor!